Hej. Hej. Nu er det blog. ja, det er blogdag. Igen i dag. Igen. Det er torsdag. Det er sidste aften her i Amsterdam. Det er faktisk lidt sørgeligt. Jeg Er kunne godt blive her nogle dage mere. Ej, det vidste jeg slet ikke. Nej, det er rigtigt nok. Dag. Ja. Vi vil lige spille en rigtig god fest sammen for at få jer bedre humør. Vi skal nemlig spille. Frida, hvad skal vi spille? Du skal lige gå ind på YouTube. Jeg er i gang i YouTube. Men, og dagens sang er... I dag er dagens sang. Cooler Than Me. Nej, den har vi allerede. Waka Waka. Nej, Shakira med Hips Don't Lie. Hips Don't Lie med Shakira. Overhovedet ikke. Vores sang... Kid det så svært og så god. Ja. Det er der. Det er dagens sang for det sidste. Så vi kan godt... Det er så svært. Det er sidste dag i dag, og det vi skal lave i dag, det er, vi skal lidt af hvert i dag. Først så har vi noget morgenmad. Vi står op, som vi plejer. Ja. Så skal vi arbejde i grupperne, og i dag så sidder mig og Frida og skriver lidt på noget med nogle kanaler. Ja, noget fakta, nogle kanaler. Fordi det er jo en af de store ting i Amsterdam, det er jo kanalerne. Det er jo det, de er kendt for. Så har vi noget tilbud 3, hvor jeg er på Tattoo-museet med... Vi er ikke et så stort hold, det er meget hyggeligt. Vi går på Tattoo-museet, og så spiser vi på lidt... Hvad hedder det? Skønt café bagefter. Det er helt hyggeligt faktisk. Hvad med dig? Jeg var på Van Gogh, men jeg nåede aldrig derind, for jeg gik hjem med Karma, fordi hun blev lidt syg. Ja. Men vi spiste også citronkage. Og så var der noget eget, hvor vi... Jeg kan ikke huske, hvad jeg lavede. Eller det er selvfølgelig i dag, men man blander helt alle dagene helt sammen. Det er lidt mærkeligt. Jeg kan ikke helt huske. Jeg tror, det var også noget American Apparel, var det ikke? Og en tid, jeg tror faktisk bare, gik lidt rundt. Det tror jeg faktisk også bare, jeg gjorde. Og så om aftenen... Nå ja, der var jeg sgu da på et marked. Det var meget sjovt faktisk. Det var den sidste dag. I dag var jeg på marked, hvor jeg fik købt en masse små ting. Det var meget hyggeligt faktisk. Og så var der noget fællesspisning. Det var også helt hyggeligt. Det var vildt. Vi brugte en masse penge, så gik vi på sådan en her. Så fik vi en ordentlig tallerken. Fik vi en ordentlig tallerken. Med bare alt muligt mad og brød og alt muligt. Ja, og det smagte godt, så bagefter gik jeg i American Apparel. Jeg gik hjem. Jeg gik bare hjem. Hvad lavede vi der? Det var hvad? Det var jo sidste dag, hvor vi blev der lavede vi telefonquiz med de andre. Det var faktisk rigtig sjovt. Det var fordi, de holdt en fest. Ja, vi turde ikke gå derned, eller vi var dernede, men så turde vi ikke komme ned igen. Så vi gik op, og så ringede vi til de andre og sagde sådan, lærerne kommer, løb! Og så både til Ella og Tommy, og de blev amok. Og Tommy var sådan her, ej okay, undskyld, okay, nej, sagde jeg. Og Ella hun var sådan her, okay. Ja, de begyndte på at viske og sådan noget, det var så sjovt. Det var virkelig sjovt. Og så blev de pisse sure, da vi ringede og sagde, det var for sjovt. Det var begge to sådan her, fuck ja. Ja, fuck jer, også lagde på. Men det var fucking sjovt. Og så skrev vi med... Og de må ikke, og de skal ikke skrive noget nyt, og så i morgen skal de... Ja, med Dan fra Frederikshavn. Vi kunne gætte, at han var fra Frederikshavn. Nej, det var ikke Frederikshavn, det var Rødovre. Det var det. Han var meget mærkelig. Jeg tror, han var meget mærkelig. Han var stadig ikke. Hvor kender du mig fra? Og så var vi sådan der, hvordan kunne du gætte, det var os, fordi vi løg om, hvem det var. Så jeg har 4 kontakter. Så fik jeg lidt ondt med ham. Ja, det gør jeg også. Det er så gad vi skulle være med. Jeg er ved at lave det her. Men så swag over, frisk. Klokken er bare, og vi skal i seng. Eller vi skal ikke i seng nu, men vi skal ned til de andre. Og club party. Ja, og så skal vi sådan noget. Men det er spejlen, fordi jeg har taget For helvede. Så ses vi i morgen. Ja, det gør vi. Vi ses med dig. Så er det stadigvæk spejlen.